Du ser her, hvordan du nemt opretter en kundekonto på torne.nu. I toppen af webshoppen har du en fane. Her finder du punktet Login. Har du allerede en oprettet kundekonto, kan du logge ind over til venstre med din mailadresse og din adgangskode. Ønsker du i stedet at oprette en kundekonto, går du over til højre, indtaster din mailadresse. Du vælger en adgangskode. Vær opmærksom på, hvis ikke den er stærk nok, vil der stå hernede, at du skal indtaste en stærkere adgangskode. Og guideline til, hvordan du gør det, finder du nedenunder. Jeg har nu indtastet en adgangskode, der er OK. Jeg vælger her, om jeg vil modtage nyhedsbrevet. Nedenunder skal jeg acceptere privatlivspolitikken og salgs- og handelsbetingelserne. Hernede skal jeg indtaste virksomhedens CVR-nummer. Det er vigtigt, at man husker at skrive DK foran, da den laver et opslag i en central database og verificerer, at CVR-nummeret er OK. Når det er gjort, trykker man ned i bunden på Opret kundekonto. Og du er nu klar til at kan handle på webshoppen.